Det var da vildt, vildt, vildt. Jeg har jo lidt det, man vil kalde for et bøllehår i dag. Det var da ekstremt egentlig. Det er ikke så smukt. Godmorgen venner, velkommen til en vlog på min kanal. Velkommen til, at det er blevet tirsdag den 8. november, og klokken er 11 om morgenen, så det er ikke så morgen egentlig, men det kalder jeg jo morgen, fordi det er morgen for mig. Ja, så blev det sgu tirsdag, og jeg vil starte ud med at børste mit... se, det er det, jeg havde ved mit hår. Når man har sådan lidt krøller i håret, så bliver det sådan noget fehår, når man børster det, men det må jeg lige leve med. Og jeg har simpelthen taget en ny hårbørste i brug, fordi min anden kan jeg overhovedet ikke finde. Den er blevet væk. Jeg tror måske, jeg har glemt den i Aarhus. Baby, you know I love you. Hvis jeg ser lidt slidt ud i dag, så er det faktisk, fordi jeg er lidt slidt. Jeg var ude og spille minigolf og drikke øl i går på en mandag, og det var fucking hyggeligt. Og det kan faktisk virkelig anbefales at tage ud og spille minigolf, vil jeg bare lige sige. Det er meget hyggeligt. Hold op, kan jeg høre, min stemme har det ikke så godt. Det er meget hyggeligt at være ude og spille minigolf. Det var bare det, jeg prøvede at sige. Nu sidder jeg her og skal til at gøre mig klar, fordi i dag skal jeg hygge mig. Det bliver sådan en rigtig venindedag i dag. Det er det jo tit. Men i dag bliver bare virkelig en venindedag. Jeg skal gøre mig klar nu, og så skal jeg faktisk bare afsted mod Amager, fordi at jeg skal hjem til Melissa. Vi skal hygge i dag. Vi har ikke set hinanden sådan ret længe, føler jeg. Musse Melissa. Jeg skal bare hjem til hende, og så skal vi egentlig bare drikke en kaffe. Selvom hun drikker ikke kaffe, men jeg skal have en kaffe. Jeg ved, hun har en kaffemaskine. Så det bliver bal. Så senere skal jeg ses med nogle andre veninder. Vi tager dagen, som hun kommer. Det kan være, der sker noget. Det kan være, der ikke sker noget i mellemtiden. Jeg ved det ikke. Nu skal jeg i hvert fald bare lige ikke ligne pis-agtig, hvis det er muligt i dag, fordi puha. Nå, men hvordan har I det derude bag skærmen? Jeg håber, I har det lige så skønt, som jeg har. Og hvad der skete, siden jeg vloggede sidst? Det var faktisk nogle dage siden nu. Sidst jeg vloggede var i fredags, og det er tirsdag i dag. Det er for dårligt. Ej, okay, der vloggede jeg så også 3 dage i streg, så jeg tror, det går. Den sidste vlog, I så, der var mig og Ralle hjemme og spiste aftensmad og hygge med Mathilde og Morten. Og jeg kan så indrømme, at den nat, da vi tog hjem, der vågnede jeg for at kaste op. Og det var ikke engang, fordi jeg var sådan mega fuld. Jeg tror bare, det var, fordi vi havde blandet så mange forskellige drikkevarer, og det gik lige i min gæk, kan man sige det. Men det var virkelig, virkelig en hyggelig aften. Hold da op, det var hyggeligt. Så jeg lå hele lørdag og havde ondt af mig selv. Så det var ikke så sjovt. Så der skete det, at Julie blev taget tilbage til Kap Verde. Vi sendte hende afsted i forgårs, hvor hun tog bussen her fra København. Hvor hun blev sat af i Tyskland et eller andet sted. Hvor hun så skulle med en anden bus til Bruxelles. Og så flyve fra Bruxelles til Kap Verde. Så det vil sige, at hun er der engang endnu, og det var altså i forgårs. Vi drak lige en sidste kaffe med hende, alle mulige mennesker, og det var virkelig hyggeligt. Og nu skal hun afsted i minimum 3 måneder igen. Jeg kunne godt forestille mig, at hun ender med at forlænge. Så bliver jeg lidt træt af det, fordi nu må hun godt snart huske på, at hun faktisk bor i København. Bal, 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 og så halv bal. Fald lige ned nu. Jeg er sådan ret op at køre i dag. Kender I de dage? Noget andet fucking hyggeligt, der kommer til at ske, det er, at min mor, moster og mormor, kommer til København i morgen aften og bliver her til fredag. Det vil sige onsdag til fredag, og min mor skal sove her hos mig. Og min mormor og moster skal sove med min kusine. Det bliver fucking hyggeligt. Altså, det er der ingen tvivl om. Det glæder jeg mig til. Det skal vi bare. Jeg ved ikke, hvad vi skal lave, men jeg tænker da, at jeg kommer til at vlogge en af dagene. Og hvad er det her for et fucking grimt garn? Jeg skal i hvert fald lige lysne det lidt heroppe. Men sådan er det jo så at have krøllet hestehår. Nå! Er det fint nok? Jeg kan det noget egentlig. Okay, det kan måske lidt, at det er sådan lidt løvemanke-agtigt. Godmorgen. Godmorgen. Har du sovet til nu? Ja. Ej, skal du på arbejde igen? Ja. Først fri klokken 12. Ad for satan. Ja. Kan lidt, han arbejder nede på Pensionation, så gå ned og sige hej til ham. Altså, velkommen. I Fiolstræde, ikke? Ja, tak. Jeg ses også. God work. Jeg ligner sådan en mor, der står og vinker på vel. Skal jeg have noget morgenmad? Er det der, vi er? Ja. Jeg skal jo have et eller andet. Jeg finder noget. Jeg har nemlig noget, jeg handlede ind i går for en gang til. Jeg tror, jeg skal have mig en rugbrødsmad. Det skulle jo være så sundt og nærende. Godt nok nogle små skiver, det her, hva'? Jeg skal have 2 rugbrødsmad med hønsesalat. Så skal jeg faktisk også til at stede snart, for klokken er ved at være 12. Hej langsom, Jonna. Jeg føler, den her hønsesalat er ret god. Så. Ja, den type er jeg. Stabil morgenmad, fuck hvor lækkert. Der er musik herhjemme tit. Og nu skal jeg få fingrene ud af røven, og så skal jeg ud af døren. Så nu vil jeg lige børste mine tænder og tage min vinterjakke på og min taske. Og så er det afsted. Jeg er blevet ret vild med det her pandebånd, åbenbart. Gud, hvor der godt lys her. Så. Op med jakken. Og der er heldigvis sol udenfor. Det er dejligt. Så vil man lidt hellere ud. Så er jeg endelig ude. Og prøv lige at se, hvor smukt. Det er noget, vi kan holde ud. Jo, men der er faktisk lidt koldt alligevel. Men ikke så slemt, det kunne være værre. Så, jeg er snart hen med bussen, og så vil jeg faktisk bare hygge mig. I bussen, jeg kan godt lide at køre i bussen nogle gange. Jeg synes, det er sådan lidt afslappende, fordi man kan ikke lave andet end bare sidde. Ja. Lige nu har jeg både lyst til en pølse fra pølsevognen, og jeg vil i Tivoli. Det gad man da godt. Begge dele. Eller er det bare mig, der er sådan lidt speciel? Nå,
Så svarer man dog, tænker man så. Der er ikke nogen, der svarer. Der står jul i Tivoli, og det er jo løgn så hyggeligt der. Det vil jeg faktisk på et tidspunkt, tror jeg. Nu er jeg stået af bussen, og jeg kom faktisk til at stå af et stop, før jeg skulle, så nu må jeg gå et stop. Det ligger op for mig, at Melissa og min kusine bor lige ved siden af hinanden. Nå, nu vil jeg komme op til Melissa, og jeg glæder mig. Nej, jeg kan ikke huske, hvad sal hun bor på. Jeg tror, det er tredje. Dejligt elevatorlys ellers. Hold da op. Hej! Hej, Nusse. En baby. Hej. Ej, hvor cute. Ej, det gør jeg også altid, så kigger jeg i spejlet, så er sådan, ej, hvor vi søde. Ja. Hej, vi sidder her ved spisebordet, og har du egentlig kaffe? Det tror jeg da. Du har de der kapsler fra sidst. Det vil vi gerne bede om, nemlig. Ja, det vil jeg gerne have. Jeg har lige udlagt min ring, fordi jeg var pisse ligeglad med den, og den smittede i på mine fingre. Prøv at se, mine fingre er helt blå, så står jeg af. Fuck, de her fede. Nej, en kop, jeg kan lide. Ja, ikke. Se, nå, hvad var det, vi gjorde her? Var det ikke bedre med det? Vent, og så skulle der vand i ud, ja. Prøv lige at overveje, hvor lækker den her egentlig ser ud. Det er jo vildt. Må duft. Ja, duft. Kan du ikke lide den? Ej. Nu vil jeg lige prøve en lille hat, som ligger her på bordet. Hold da op, jeg ligner Yvonne fra Olsenbanden på den. Sød nok til nogen. Det er sådan en her hat, som kun du kan bruge. Du ser fucking godt ud af. Hva? Ja, det mener jeg. Da du havde den der i håret og din trøje og sådan noget, det er så pænt. Vi sidder lige ude på Melissas tagterrasse, og der er en udsigt. Det er der jo. Det er jo smukt. Jeg har fået en kop kaffe, jeg har snart drukket den, og den er faktisk fucking god. Den er virkelig god. Jeg tror godt, du kan lide den. Nej. Den er sød. Har du noget at sige? Lev livet, tag nogle chancer. Lev livet, tag nogle chancer, ja. Hej musen. Hun skal være kærester med Bo. Ja. Nu har jeg lige slået mig ned i Melissas sofa, og det er den, der plejer at stå udenfor faktisk, fordi hun venter på en ny sofa. Og nu skal vi lave taste test. Vi skal smage, må jeg lige se den. Sender man et eller andet bar? Den er ikke til dig. Den kunne godt smage godt. Jeg elsker alt med kanel. Ej, den dufter faktisk godt. 3, 2, 1 nu. En proteinbar har faktisk en helt speciel konsistens. Synes du ikke? Mm. Jeg kan godt lide den. Kan du ikke lide den? Jo. Det er ikke dit liv-agtigt. Nej. Nej. Det var lige, hvad jeg havde lyst til. Ja. Skål derude. Men ligesom hun er lige oppe og hente en hel kasse slik, hun har fået fra Haribo. Er det en gave, du fik af dem? Ja. Hun har fået en gave af dem med en masse slik. Jeg er seriøst så meget luksus. Nej! Har I set dem her? For det har jeg aldrig. Sour vampyr. Mmm. Mm. Og skumfiduser. Ja. Nu skal jeg lave Honey Cuts værtsbønner til mig og Nat. I stedet for at vi skal spise alt det slik, I lige har set. Så nu sætter jeg lige her. Så bukker jeg mig bare. En pande. Jeg er ikke vant til at vlogge, jeg synes, det er fucking ikke. Jeg har nogle bønner. Lav mig også. Lidt olie til den dyre. Det går rigtig godt ned. Hvidløgssalt, it is. Masser af hvidløg til alle dem, jeg skal ud og kysse med. Ja, præcis. Så er jeg ved at tisse. Ja, det er du velkommen til. Hvis nogen er interesseret i, hvad Melissa Bensen har i sit køleskab, så ser det sådan her ud, og det er virkelig proppet i forhold til mit. Øl. Altså, jeg drikker ikke øl. Hvorfor der er ikke øl? Det er godt at have. Hold da op, en hel drikkevareskuffe. Jamen, det er det, og vi drikker ikke noget af det. Fuck, et goals køleskab, vil jeg sige. Ej. Så kigger vi lige videre i fryseren. Ej, så er der lige is også. Hold kæft, du har meget. Jeg tror, jeg tager en øl. Hvis du må godt tage den. Nej, tak. Jeg fik rigeligt med øl i går. Ja, det er rigtigt. Så er der bare foderen med. De er virkelig saltede og hvidløgs mums. Mm. Nå, ej. Det er løgn. Man slår alt det sådan nogle løgn. En lille tikker. De er så gode. De er helt vildt gode. Så er det vildt. Altså, klokken er blevet 16, og nu er det på tide, at jeg skal videre i mit program, og Melissa skal faktisk også videre i hendes program. Og det jeg skal, det er faktisk, at jeg skal med på kaffesalongen nede ved Dronning Louises Bro og mødes med Tina, Selle og Berthe. Og jeg ved ikke, om der kommer flere. Det kan være, at der ikke gør. Det er faktisk fordi, at Tina hun skal ud og rejse i ret lang tid. Hun skal til Vietnam, så vi skal lige ned og drikke en kaffe og sige god tur til hende. Og heldigvis går bussen hele vejen ned, og det kunne jeg tude af glæde over. Fordi hvis jeg bare skulle gå så meget som en meter, så var det ikke sjovt. Ja. Nu er det afsted. Kan I hygge jer derude, indtil vi ses i næste klip? Så er jeg stået bussen, og prøv lige at overveje, hvor mørkt der er blevet. Det er vildt. Der er så hyggeligt her. Og der er også cyklister. Dronning Louises Bro, det er jo så hyggeligt. Det passer ikke, hvem der kommer der. Hej, Taylor. Hej. Hej, min nej. Er man helt væk, hvis man køber en slush ice i det her vejr? For jeg vil virkelig gerne have en. Ja, godt. Kan jeg ikke bare gøre det? Bare en lille bitte en. Det bliver jeg nødt til. Ja, det er ja. Show them. Den her.
byen, jeg skal bede om den her lige nu. Så er vi sgu ankommet til den gode gamle kaffesalon. Og mig, Berta og Sofa har været op og bestilt en filterkaffe. Den tager sådan her ud. Når det så er sagt, så er det rigtig hyggeligt. Hvor det blæser lidt, og det er ret koldt. Og der er ingen varmelamper. Men vi har tæpper på, så det går nok det hele. Der er så hyggeligt. Både her og herover. Det her er jo mit yndlingssted ved søerne. Skål. Min, den er kold. Det er min også. Agtig. Den er i hvert fald ikke varm. Nej. Selle, Tina og Tinas veninde Ponto er gået op i baren nu og købe noget at drikke. Nu vil vi sidde her og nyde Tinas selskab, inden hun tager afsted. Alle forsvinder. Alle forsvinder fra København. Det er egentlig vildt. Så er der bare også tilbage. Hvad er det, der foregår? De skal ud og hygge sig, skal de. Så kan vi så sidde her tilbage og stene. Så er der en, der lige har fået lidt nachos. Hold da, mm. Må jeg lige smage den? Vil du have det godt på? Ja. Den ser lækker ud. Ej, en god kylling. Nu er vi her. Og der kommer endnu flere. Hej, Martin. Hej. Og AC også. Hej. Hej. Har I fået mad? Nogen har. Ej, hvor er det hyggeligt. Der bliver ved med at dukke mennesker op. Det er simpelthen bare dejligt. Kommer du lige fra arbejde? Men det er dejligt. Mm. Jeg har fået mig en hylde. Det er jo min is. Mm, det har jeg også fået. Det er løgn, hvor god den er. Det ligner varm mælk. Så er det jul. Nej, hvad er det? Det der sker, det er, at Martin han har bestilt en hvid chokolade. Ikke her, det er en kakao, som er hvid. Og jeg er meget spændt på, hvad det smager. Det ligner varm mælk. Er det? Ja, det tror jeg gerne. Selle, hun vil gerne vide, hvor ænderne bor henne. Hun tror, de har et hjem. Måske, jeg tænkte bare, at de ikke bor i vandet hele tiden. Eller også, så er de under broen, når det er koldt. Sikke et spørgsmål til livet. Nogen, der kan svare på, så skriv det lige ned i kommentaren. Og det er nu. Nu er jeg lige kommet op til Sarvold og i den anden opgang. Jeg skal lige låne hendes støvsuger, fordi at vi har ikke nogen støvsuger. Vi skal have købt en, og jeg får familiebesøg i morgen. Så det skal lige fixes lidt. Så nu er jeg her, og hende og Holger sidder for pizza. Er det lækkert? Ej, hvor dejligt. Prøv at se den her lejlighed i forhold til vores skrald. Altså, det passer jo ikke. Ja, det er i samme bygning, det fatter man jo ikke. Bare køkkenet, det er jo sygt. Rigtig voksne. Mm, de er to voksne, der sidder herovre. Jeg skal bare lige have en støvsuger, nu har jeg slået mig ned. Og afbrudt deres serie. Så det var bare en status herfra. Nu er jeg kommet tilbage i min lejlighed, og det er virkelig, virkelig dejligt. Jeg er træt, jeg har brug for at ligge ned. Kender I det? Følelsen af, at man har været ude og lave alt muligt en hel dag, og nu vil jeg bare gerne ligge på langs. Så jeg vil afslutte den her vlog nu og sige tak, fordi at I har set med. Det har været en skidehammerende hyggelig dag, og vi har fået sagt farvel til Tina, og det hele har været virkelig hyggeligt. Så jeg vil sige tak, fordi at I har set med den her vlog. Jeg håber, at I har hygget med den lige så meget, som jeg har. Hvis I er noget hertil, så gå ned og skriv. Gå ned og skriv jeres alder. Det kunne være lidt sjovt at vide, egentlig, hvor gamle I er. Og ellers ses vi bare igen i min næste vlog. Yalla, bye!